Välkomna i Jesu namn till lördagssamling. Ett särskilt välkommen till Ruben Skog Jensen som har lovat att tala Guds ord till oss ikväll. Det blir fortsättning av bibelstudiet genom Romarbrevet i 2 delar med servering emellan. Vi ska börja med att be för vår samling. Himmelske Far, vi tackar dig i Jesu namn att du vill samla oss omkring ditt ord ikväll. Det ord som ensamt kan göra våra själar saliga genom tron på Jesus Kristus. Vi ber att du genom din heliga Ande ska öppna våra öron och hjärtan och förklara ordet för oss, så att vi kan höra och ta emot till tro och andligt liv. Låt inte djävulen få störa vår samling, utan kom du, Jesus, och var själv mitt ibland oss, så att kvällen, samlingen, blir rikt välsignad för oss alla. Hör vår bön i Jesu namn och för Jesus skull. Amen. Vi sjunger sången 348. Temat för söndagens texter är påskens vittnen. Och jag tänkte att vi som en inledning här skulle läsa episteltexten där. Den är hämtad ifrån första Korintierbrevets 15:e kapitel och vi läser de 11 första verserna. I Jesu namn. Rubriken är Kristi uppståndelse. Bröder, jag vill påminna er om evangeliet som jag predikade för er, som ni tog emot och står fasta i, och genom vilket ni blir frälsta. Jag vill påminna er om orden som jag förkunnade, om ni nu håller fast vid dem. Annars var det förgäves att ni kom till tro. Jag meddelade er det allra viktigaste, vad jag själv hade tagit emot, att Kristus dog för våra synder enligt skrifterna, att han blev begravd, att han uppstod på 3:e dagen enligt skrifterna och att han visade sig för Kefas
och sedan för de 12. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder på en gång, av vilka de flesta ännu lever, medan några är insomnade. Sedan visade han sig för Jakob och därefter för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig, som är som ett ofullgånget foster. Ty jag är den ringaste av apostlarna. Jag är inte värd att kallas apostel, eftersom jag har förföljt Guds församling. Men genom Guds nåd är jag vad jag är, och hans nåd mot mig har inte varit förgäves, utan jag har arbetat mer än de alla, fast inte jag själv, utan Guds nåd som varit med mig. Vare sig det gäller mig eller de andra, så förkunnar vi detta, och det är detta ni har kommit till tro på. Amen. Innan jag lämnar över ordet till dig, Ruben, så sjunger vi sången 247. 247. Ja, tak for velkomsten, Henrik, og stort tak for senest i påsken til jer alle.
Nåd vare med er og frid från Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Vi vil bøje med at bede tilsammens. Herre Jesus, tak at vi forhunger det, at du har fuldbordet alt. Herre, tak at vi forhår en sådan frelser, som virkelig har fuldbordet alt for os. Jesus, tak også, at vi får bede om den hellige ande. Vi beder, at du vil åbne dit ord for os. Åbne vores hjerter, og lad os få se mere af det, som du taler. Os til frelsning og liv i dig. Det beder vi i Jesu navn. Amen. Ja, Romerbrevet 6, verserne 15 til 23 bliver det, som vi skal ind på den her stunden. Vi så sidst i versene forud 1 til 14. Ja, jeg blev gjort opmærksom på, at jeg er lidt for snap her. Tak for det, Henrik. Skal vi hitte ret her i stedet? Så. Ja, som sagt, 6 versene 15 til 23. Vi havde set sidst, hør apostlen, afviser det, at den tro, som uden gerninger har al sin retfærdighed i Kristus, er og bliver et trosliv, der synden får frihed. Først afviser det han dette gennem at peke på, at den tro, som har sit forbundstekken i dopet til Kristus, jo omgås med evangeliet om Kristi død og opstundelse og indtil synden. Dernæst peker det han på, at den, som hører Kristus til, er død for synden og levende for Gud. Vi læser det i vers 11. Nu vil apostlen så vise os dette troslivs konsekvenser. At lydnet mod synden fører til trældom under synden, medan lydnet mod Kristus og retfærdigheden i honom fører til helgelse og til slut evigt liv. Vi vil læse versene 15 og resten af kapitel 6. Hør er det dog, skal vi synder, eftersom vi ikke står under lagen, uden under nåden. Virkeligen ikke. Ved ni ikke, at om ni stiller er som slave under nogen, og lyder honom, då er ni hans slave, og det er honom ni lyder. Entingen synden, hvilket leder til død, eller lydnaden, hvilket leder til retfærdighed. Men Gud vore tak, ni var slave under synden, men nu har ni av hjertet bøjet lyder den lære, som ni blivet overlemnede åt. Nu er ni befriede fra synden og slave hos retfærdigheden. Jeg anvender en enkel bild for er menneskelige svagheds skyld. Så som ni før stillede er kropper i urenhetens og lagløshedens tjenest til lagløshed, så skal ni nu stille er kropper i retfærdighedens tjenest til helgelse. Når ni var slave under synden, var ni frie fra retfærdigheden. Men hvor fik ni dog for frugt? Sådan som ni nu skæmmes over, eftersom det slutter i døden. Men nu når I er befriet fra synden og slave hos Gud, får ni helgelse som en frugt og til sidst evigt liv. Syndens løn er døden, men Guds gåve er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre.
Återigen ser vi Paulus tillmötesgå den naturliga människans logiska tanker her. Hur är det då, frågar han, ska vi synda eftersom vi inte står under lagen utan under nåden? Verkligen inte, svarar han. Paulus han upprepar åter frågan från vers 1 här i vers 15 och svarar åter igen, verkligen inte. För Guds nåd ger inte frihet att synda. Vet ni inte att om ni ställer er som slaver under någon och lyder honom, då är ni hans slaver och det är honom ni lyder, antingen synden, vilket leder till död, eller lydnad under Kristus, vilket leder till retfærdighed. Vad är det Paulus vill säga här? Jo, han vill göra helt klart att i det andliga livet råder lager som i allt annat liv. Och den lag som rår i det andliga liv, den låter så här. Att den man ställer sig till rådighet under och lyder, under den blir man slav. Antingen det är synden som leder till död, eller retfærdigheten som leder till liv. Det finns ingen mellanting. En människa kan bara ha ett lydnadsförhållande, antingen lydnad under synden till död, eller lydnaden till retfærdighed, som Paulus skriver. Det er som Jesus siger i Matthæus 6, vers 24. Her siger han, ingen kan tjene två herrer. Antingen kommer han då at hata den ene og elsker den andre, eller kommer han at holde sig til den ene og se ned på den andre. Medan Paulus forud i vers 1-14 holdt frem det nye liv i troen, som vi gennem dopet fik i Kristus, så holder han nu frem de konsekvenser, det vil få, om en kristen stiller sig til rådighed for synden, eller for det nye liv i retfærdigheden i Kristus. Og det gør Paulus gennem at anvende en enkel bild, som han ser det, for er menneskeliga svaghets skuld, vers 19. Paulus taler kort sagt om den kamp mellem kött og ande, som findes inde i en troende kristen. Og her anvender han slav-herre-forholdet. Det gør han for at varne mod misbrug af nåden, gennem at give køttet frihed for synden. Og for at gøre klart det alvor romerne nu lever i som troende kristne under nåd forenet med Kristus i dopet. Derfor anvender han dette enkle bild fra menneskelivet for deres menneskelige svaghets skyld. For at de lettere skal forstå på det menneskelige planet, hvad dette handler om. Forstå hvad som sker, hvad som går for sig, når deres gamle natur frister dem at misbruge evangeliet til synd, og når den nye anden, troen, vil lyde retfærdigheden. Paulus forklarer dette så fint på et andet sæt i Galaterbrevet 5. Galaterbrevet 5, og det er verserne 16 til 26. 16 til 26. Her siger han, hvad jeg vil sige er dette. Vandre i anden, så kommer ni ikke at gøre, hvad køttet begær. Ty køttet søger det, som er imod anden, og anden søger det, som er imod køttet.
De to strider mod hverandre for at hindre jer at gøre det, ni vil. Men om ni leds af anden, står ni inte under lagen. Køttets gerninger er åbenbare. De er utugt, urenhed, løsagtighed, avguderdyrkan, svartkunst, fiendskab, kiv, avund, vredesudbrud, græl, splitringer, villolære, ildvilje, fylleri, udsvævninger og alt andet sådant. Jeg siger er i forvæg, hvor jeg redan har sagt, de som lever så, skal ikke arve Guds rike. Andens frugt derimod er kærlig, glædje, frid, tålmod, venlighed, godhed, trohed, mildhed og selvbeherskning. Sådant er lagen ikke imod. De som tilhører Kristus Jesus, har korsfæst sit kød med des lidelser og begær. Om vi har liv gennem anden, låt os då even følge anden. Låt os ikke søge tom ære, ikke udmåne hverandre og ikke afvundes hverandre. Vi skal altså som kristne vandre i anden. Dette er at stille sig under retfærdigheden, at være Guds slave, som Paulus beskriver det her i Romerbrevet 6. For de som tilhører Kristus Jesus, har korsfæst sit kød med des lidelser og begær. De har troens liv gennem anden og følger anden ikke kødet. Og dette gør de ikke for at blive hellige og retfærdige, utan det gør de for at de redan er hellige og retfærdige i troen på Jesus. For hjertet har gennem troen blivet Kristi egendom. Hjertet har blivet frit gennem sandingens evangelium, og de kan se op mod en åben himmel, for de er under noget, ikke lag. De forventer ingen løn, utan de får andens frugt. De får helgelse helt gratis af noget, og til sidst evigt liv. Og de ved, at andens frugt ikke er lagen imod. Se, derfor kan Paulus tale, som han gør, til både kød og ande her i Romerbrevet 6. For det er jo så, at en kristen har to naturer, det gamle og det nye menneske, køttet og anden inde i sig. Så det er ikke bare teologi eller en langtråkig teoretisk fremstilling af Paulus tanker, som Bibelen åbenbarer her. Nej, sådan tænker bare den, som er åndelig død. Dette er liv og virkelighed for en kristen. En kristen, som er død og opstået med Jesus Kristus, sin Herre og Frelser. Ja, dette er praktik. Dette er kamp på liv og død, mellem kød og ande. Mellem synden og retfærdigheden. Dette er åndeligt liv. Dette er at korsfæste køttet. Dette er at vandre i anden. Den, som tror på Jesus, ved om dette. Han eller hun ved det. Kender det gennem sine egne erfarenheder. For bitre og smertsomme erfarenheder kender vi til gennem fald i synd og fristelse. Der vi gjorde vort køttet begærte og det odlede skam, trældom og død, som vi læste det. Og den, som tror på Jesus, kender også dette gennem trøsterike og nåderike erfarenheder gennem andens værk i hjertet,
der nåden i Kristus, evangeliet og syndernes forlåtelse, odlade, kærlig, glædje, frid, tålmod, venlighed, godhed, trohed, mildhed og selvbeherskning, altså rakt imod det, som skyttet ville. Paulus taler altså både til skyt og ande her til sidst i Romerbrevet 6. Han varner deres gamle natur skyttet, at det ikke skal få ham magt uden dø. Og han opmuntrer troens liv, som han fortsætter med her fra vers 19. Så som ni før stillede er kropper i urenhedens og lagløshedens tjenest til lagløshed, så skal ni nu stille er kropper i retfærdighedens tjenest til helgelse. Når ni var slaver under synden, var ni frie fra retfærdigheden. Men hvor fik ni dog for frugt? Sådan som ni nu skæmmes over, eftersom det slutter i døden. Men når ni er befriede fra synden og slaver hos Gud, får ni helgelse som frugt og til slut evigt liv. Syndens løn er døden, men Guds gave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Det har forvirret mange professorer og kloge teologer, at Paulus indtil alls anvender ordet helgelse i det, som mange kalder formaningsdelen fra og med kapitel 12. Uden at han endast anvender det grækiske ord for helgelse, altså hagiasmon her i Romerbrevet 6, vers 19 og 22, og faktisk ingen andre stellen. For den menneskelige fornuft, even om det kanskje indehar enorme teologiske kundskaber, kan ikke begribe, at vi ikke kan opnå helgelse gennem lag og formaninger. Gennem at høre skriftens formaninger om, hvor vi skal leve som kristne, så at vi kan drive eksercis med gamle Adam og få honom at blive mere helig. Utan nu findes det vel ingen større villolære inden kristenheden på jorden, end just helgelse gennem lagen og formaninger. Det findes ingen mere antikristelig lære end den lære og forkyndelse, som fører mennesker ind under lagen og bort fra troen på Jesus, nåden i Jesus. For det findes ingen helgelse under lagen, endast under nåden. Eftersom al sand helgelse endast værkes gennem gemenskab med Jesus, gennem Guds sanding, evangeliets ord. Helga dem i sandingen, dit ord er sanding. Liksom du har sendt mig til verden, så har jeg sendt dem til verden. Og jeg helger mig for dem, for at de skal være helgade i sandingen. Så beder Jesus i Johannes 17, versene 17-19. Og i 2. Thessalonikerbrevet 2, versene 13-15 skriver Paulus: Men vi måste altid takke Gud for brødre, Herrens elskede, eftersom Gud fra begyndelsen har udvalgt til frelsning, gennem at ni helgas af anden og tror på sandingen. Til dette har Gud kaldet gennem vort evangelium, for at ni skal vinde vor Herre Jesu Kristi herlighed. Helgelse er Guds andes værk, så at du tror på sandingen, Guds ord. Du kan jo fråge dig selv utifrån det, som Paulus underviser om her i Romerbrevet 6. Kan den, som ikke gennem troen er død og opstunden med Kristus til nyt liv,
stille sin krop i retfærdighedens tjenest til helgelse, kan han det? Kan den, som er slave under synden og fri fra retfærdigheden, få helgelse som frugt? Kan han det? Eller kan den, som ikke har anden, helges? Eller kan den, som er død, leve? Kan han eller hun overhovedet taget høre eller tage imod nogen formaning? Findes det et hjerte i en sådan person, som vil lyssne på Guds ord og tage imod det? Stille sig i frivillig tjenest for Gud med sin krop? Nej, virkeligen ikke. For en sådan person er død for retfærdigheden og har en anden herre, nemlig synden. Det er det, som Paulus åbenbarer her. En sådan person er lagløs inde i hjertet og tjener urenheden og lagløsheden til lagløshed, som apostlen skriver i vers 19. En sådan person vil bare sit eget, lyde sig selv og gå sine egne vægge i oprør mod alt Gud har sagt og lagt ned i samvittet, så at han eller hun til sidst bliver helt lagløs. For lagløs, forklarer Paulus her, det bliver man gennem at stille sig til rådighed under synden. Man gør det, som man har lyst til, og så gør man synden. Dette er jo det eneste bag om lagløsheden, at man gør, som man selv vil. Det er jo det, vi så tilbage i kapitel 2, at man går på akkord med sit samvittighed. Man foragter Guds godhed, mildhed og tålmod, som leder til omvendelse. Man undertrykker sandheden, læser vi i kapitel 1, inde i hjertet, så at man til sidst bliver lagløs. Det vil sige, at samvittighed regerer indtil længere på det tidligere regerede på, for man har blivet lagløs. Man har blivet vant ved synden og sine handlinger, så at man er blevet helt uformøgen at fatte, at synden faktisk er ens herre. Man er blevet sansløs for syndens skam og løn, sansløs over for Guds ord. Her er virkelig noget, som hver kristen bør være opmærksom på. Når du i troens svage tider fristes at misbruge evangeliet til at leve efter din egen vilje og lyst, begær. For da er du inde i en situation, der du indtil længere er herre. Vælger du her at følge din egen vilje og lyst og forsvare dig med et evangeliets frihed, da bør du gøre dig 2 ting helt klart. For det første, at da handler du indtil efter troen på Jesus. Og for det andre, at da har du valgt dødens væg. Den væg, som Israel valgte i ørkenen, da de stændigt knurrede i oprør mod Gud og Herrens tjener Mose, helt frem til den dag, da de ikke ville bryde op og indtage Kanaans land, 4. Mosebog 13 og 14. De lysnede indtil på Herren, lyttede indtil hans røst. Utan om og om igen havde de stillet sig til rådighed for synden, vrede, utaksomhed, knor og oprør mod Gud og Mose, så de til sidst blev lagløse og uden skam forhærdede.
Disse fik alle dø i ørkenen, foruden 2, som ikke stillede sig frem som tjenere for synden. Det var, kanskje du mindes, Josva og Kaleb, Jefunnes son. Utan alle fik de dø i ørkenen, og det var jo syndens løn, døden. De kom ikke ind i det lovede landet, hvilken bild. Og det even om de i det ytre fortfarande vandrede med Herrens forsamling helt til de dog. I det ytre blev de ledet av Herren gennem en molnstøt om dagen og gennem en eldstøt om natten i 40 år, blot for at dø i ørkenen. Hebræerbrevet 3, vers 16-17 siger: Hvilke var det dog, som vægte forbitring, fastän de havde hørt hans røst? Var det indtil alle de, som Mose havde ført ud ur Egypten? Hvilke var han vred på under 40 år? Var det indtil de, som syndede og blev liggende døde i ørkenen? På samme sæt var det jo også med farisæerne. På alle sæt bevarede de et ytre som Guds sande forbundsfolk. De havde en fromhed og en lydighed, som ingen andre i verden havde at se til. Utan Jesus siger om dem i Matthæus 23, vers 28, og nu nævner jeg den danske oversætning, at de indud i var fylde af hykleri og lagløshed, trods deres fromme og rene ytre. Vi skal noga mærke os Paulus varning her i Romerbrevet for at stille os i syndens tjenest. For vi er ikke herre over det, som sker. Synden er en magt, som vil gøre dig og mig til slav. Slav under sig, og det er det, som vi varnes imod her. Og når jeg i det dolte stændigt gør mit eget, går min egen vej, så gør jeg mig til syndens slav. Jeg kommer at tilhøre mørket, even om jeg fortfarande beholder min kristne facade. Vers 20. Når ni var slaver under synden, var ni frie fra retfærdigheden. Men hvor fik ni dog for frugt, sådan som ni nu skæms over, eftersom det slutter i døden? Varningen er helt tydelig til os alle. Utan når det er sagt, så skal vi også mærke os videre her, at lige tydeligt giver Paulus opmuntring, at vi bliver kvar i det nye liv i troen, som Guds slav også. Derfor opmuntrer Paulus, som sagt, også gennem at henvise til, at de nu gennem troen på Jesus er befriede fra synden. Synden er ikke deres herre, vers 22. Men nu, når ni er befriede fra synden og slaver hos Gud, får ni helgelse som frugt og til slut evigt liv. Syndens løn er døden, men Guds gåve er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Altså likaså helt frie fra synden og des herrevælde, som den kristne er i troen. Lige helt fri er den, som er syndens slav, fra retfærdigheden og frelsningens værd hos Gud. Og til igen viser Paulus her til sidst, hør disse 2 andlige områden. Synden og troen er 2 områden, 2 forholdende, helt frie fra hverandre. Og han slår fast,
at er du befriet från synden genom tron på Jesus, så er du Guds slave, og då lever du under nåd i evangeliets värld. Og du har inget lydnadsforholdende til synden. Inget. Og du får helgelse, og du får til slut evigt liv. Og det er jo helt ufortjent af noget, du får det. Dette er ingen løn for din lydnad og din tjenest. Nej, det er Guds gåver i Kristus, siger Paulus. Helt frit. Og når han siger i Kristus Jesus, så udtrykker det, hvor alt dette findes. I evangeliet om honom findes helgelsen, som vi ovenfor talte om. For genom troen på evangeliet bliver dit hjerte Guds. Det bliver Guds egendom. Og her er vi inde ved det, som al sand helgelse handler om. For ordet helgelse i skriften, kodash på hebraisk i det gamle testamente, og hagiasmos på grækiske i det nye testamente, her hos Paulus, som sagt ovenfor. Det betyder i sin grund at skiljas ud fra det profane og uhelige, og indvigas åt helig anvendning af Herren. Dette har altså inget at gøre med en forbedring af vor gamle natur, forbedring af gamle Adam. Nej, helgelse betyder at høre Herren til som hans egendom. Vi møter det særskilt tydeligt i helighedslagerne i 3. Mosebog, der alt, absolut alt, som skal have med Herren at gøre, måste helges. Vi ser et par stellen her for at belyse dette. Det første stelle findes i 3. Mosebog 20, vers 26, og viser os, at helgelse betyder at høre Herren til som hans egendom. Ni skal være heliga ind for mig, for jeg, Herren, er helig. Og jeg har afskilt er fra andre folk, for at ni skal tilhøre mig. Et andet sted i 3. Mosebog 22:2 viser os, at Herrens egendom får tillagt samme ære eller samme værde som Herren selv. Her siger han, sag til Aaron og hans sønner, at de skal holde sig borte fra de helige gåver, som Israels barn bærer frem åt mig, så at de ikke uhelger mit helige navn. Jeg er Herren. Indtil ens præsterne, Aaron og hans sønner, fik komme nær de helige gåver, for då skulle de uhelge Herrens navn. I 3. Mosebog 27, vers 10, ser vi, at den ære at høre Herren til, er helt uberoende af den helige gåvers eget værde. Her står det, man får ikke udveksle eller bytte ud det, hverken mod et bedre, mod et semre eller et semre mod et bedre. Om nogen endda bytter ud et dyr mod et andet, skal både det førre og det, som lemnet i udbytte, være heligt. Gud ønsker altså ikke noget semre bytte ud med noget bedre. Det kan vi jo tykkes er kunstigt. Men så er det, eftersom det afgørende for Gud er ikke om noget i sig selv er bedre eller semre, utan det, at det hører honom til, tilhører honom. Og forstår du, det er jo eksakt det, som er evangeliets virkning og gerning,
at hjertet bliver Jesu egendom. Hjertet kommer under hans herrevælde. Det hører honom til med glæde, med frid, med lyst, med tak og med håb. Noget sådant kan aldrig ske, der lagen hersker. Der en menneskens kristendom endast handler om at gøre gerninger, tjene, svætter, sikre og leve for Gud på lagens sæt. Nej, et sådant hjerte bliver aldrig i sanding Herrens egendom. For nær har det gjort nok. Nær er Gud nøjt. Og hør skal et sådant hjerte elske Gud og blive fri af synden. Altså helgelse i skriften er, at noget bliver separeret fra sin urene, uhelige og værslige sammenhæng og sat åt siden for heligt brug. Og dette sker gennem Guds frelsningsgjerning i en syndere. Mærk dig det. Det sker gennem omvendelse og tro på Jesus. Her separeres en syndere fra synden, fra døden og djævelen, og bliver Herrens egendom gennem troen på Jesus. Han eller hun bliver retfærdig, helig og helt ren i Jesus. Og dette sker jo ikke gennem laggjerninger, forbedringer eller noget samler sig i håb, utan gennem en ny ande inde i hjertet. Gennem at Gud gennem dåbet og troen på Jesus tager bort det gamle døde stenhjerte og giver dig et nyt levende hjerte af kjøtt, så at du kan høre Herren til og kende Herren, for at anvende et sprog fra profeten Hesekiel. Og det skal vi tage til sidst her, et eksempel fra profeten Hesekiel. Og vi vil tage os tid at læse dette, eftersom det er vældig vigtige ord om det nye forbundet i Kristus og sammenhængen her med Romerbrevet 6. Og når vi læser det, så lægger vi mærke til, at det er Gud, som henter og samler. Det er Gud, som stænker rent vatten. Det er Gud, som helger. Gud, som rener. Gud, som tager bort stenhjertet og giver et nyt hjerte. Ja, Gud, som bygger op, og så står det om, at han gør det alt sammen for sin egen skyld. Det er Hesekiels bog, kapitel 36, og det bliver lidt småt, for det er så mycket. Hesekiels bog, kapitel 36, versene 22 til 38. 22 til 38. Sag derfor til Israels hus, så siger Herren Gud, det er indtil for skyld, jeg gør det, ni av Israels hus, utan for mit helige navn, som ni har vanæret blandt folken, dit ni kommet. Jeg vil helge mit store navn, som blivit vanæret blandt folken, derfor at ni har vanæret det blandt dem, og de skal indse, at jeg er Herren, siger Herren Gud, når jeg viser mig helig blandt inden for deres øjne. For jeg skal hente fra folken og samle fra alle lænder og føre til et land. Jeg skal stænke rent vatten på så at ni bliver rene. Jeg skal rene fra al urenhed og fra alle afguder. Jeg skal give jer et nyt hjerte og låte en ny ande komme ind i jer. Jeg skal tage bort stenhjertet ud af krop og give jer et hjerte af kjøtt. Jeg skal låte min ande komme ind i jer og gøre så, at ni vandrer efter mine stadger og holder mine lager og følger dem.
Så skal ni få bo i det land, som jeg gav er fædre, og ni skal være mit folk, og jeg skal være er Gud. Jeg skal frelse jer fra al urenhed. Jeg skal kalde frem sæden og forøge den, og ikke længere låte jer drabbes af svælt. Jeg skal forøge trædens frugt og markens grøder, for at ni ikke mere skal forømøkes blandt folken gennem svælt. Da skal ni tænke på ert under levnadssæt, og gerninger, som ikke var gode, og ni skal afhyre jer själva på grund af misgjerninger og vidrigheder. Men ni skal vide, at det ikke er for er skyld, at jeg gør dette, siger Herren Gud. Ni skal skæmmes og blyges for hvad ni har gjort, ni af Israels hus. Så siger Herren Gud, når jeg har renet er fra alle er misgjerninger, da skal jeg lade stederne blive bebodte, og ruinerne skal bygges op. Det ødelagte landet skal åter blive brugt, i stedet for at ligge som en ødemark ind for alle, som går forbi. Da skal man sige, det landet, som var ødelagt, har nu blivet som Edens lystgård. Og stederne, som var ødelagte, skøvlede og forstørte, er nu bebodte og befæstet. Da skal folken, som er kvar rundt omkring er, indse, at jeg, Herren, åter har bygget op det, som var forstørt, og på nyt planteret det, som var ødelagt. Jeg, Herren, har tålet det, og jeg skal gøre det. Så siger Herren Gud, også dette skal jeg lade Israels hus bede mig om og gøre for dem. Jeg skal forøge menneskerne som en forjord, som de helige foran Jerusalems får vid høgtiderne. Så skal de jorder af mennesker være, som skal fylde de ødelagte stederne, og de skal indse, at jeg er Herren. Vi ser altså, at vi skal skæmmes og blyges over synden, som vi har gjort, eftersom Gud i Kristus har renet os gennem dopets vatten og givet os en ny troens ande i hjertet, altså helt som vi læser her hos apostlen Paulus. Og vi ser her landet, vers 35, som også kan oversættes med jorden skal blive som Edens lystgård. Det jøvligste forbillede på det evige livet og den nye jord, som Gud skal skabe, når Jesus kommer. Og alt det, som vi troede, skal blive synligt. Vi skal straks slutte, utan til sidst vil vi kort stande inden for Rombrevet 8, verserne 11-14. Rombrevet 8, versene 11-14, der Herrens apostel på et herligt sæt beskriver helgelsen i en kristen. Og vi forsøger at lægge mærke til, hvad som står. Læg mærke til det forunderlige, at Gud forstår, hvor det er at være en menneske, og han har selv i Kristus taget bostad i os. Ikke bare gennem anden, utan Kristus bor i os, og han gør os levende gennem sin ande. Gud er på din side i helgelsen og i kampen mod køttet. Vi stander op inden for disse ord, og om anden fra honom, som opvægte Jesus fra de døde, bor i er, da skal han, som opvægte Kristus fra de døde, også gøre ære dødelige kropper levende gennem sin ande, som bor i er. Vi har altså skyldighed, brødre, men indtil mod vores kødslige natur, så at vi skal leve efter køttet. Om ni lever efter køttet, kommer ni at dø, men om ni gennem anden døder kroppens gerninger, kommer ni at leve. Alle, som drives af Guds ande, er Guds barn. Lad os bede. Ære være Faderen, Sonen og den helige ande. Herre Jesus, tak, at vi får være din egendom gennem troen på dig.
Tak, at det er du, som helger, og som står med os og bevarer os til vores sidste dag. Jesus, evig tak. Amen. Kan vi synge nummer 500?
Då gör vi ett uppehåll för servering och återsamlas här inne cirka klockan 19. Vi siktar på klockan 19. Då kan vi sjunga bordsverserna.